Det er lørdag den 6. og klokken er omkring 2. Jeg er nede ved Knuckle Grease i Roskilde. Og der er over 100 mennesker, og der er nærmest vindstille og varmt og masser af spændende ting. Så hvis der sidder nogen af jer inde i København eller rundt omkring her og gerne vil ud og køre en tur, så skynd jer at komme herned. Det er røvfedt. Håber vi ses.